Velkommen til Løgumkloster, til Stens Natteklinik. Vi vil nu ind og sige hej til ham, og så lige høre, hvordan hans klinik foregår og fungerer i det daglige. Goddag. Velkommen til Stens Natteklinik. Tak skal du have. Sten, hvad går nattebehandlingen ud på? Nattebehandlingen går ud på, at man sætter 5 engangs steril nåle i hver øre i 5 forskellige punkter, som er med til at afhjælpe det autonome nervesystem, man har i kroppen. Og i og med, at man bevirker det og mange andre ting, så kan man gå ind og hjælpe hele kroppen til at forsøge at afhjælpe en masse symptomer, man kan have. Det kan være stress, søvnproblemer, angst, depression, rygeafvænning kan det også godt hjælpe med, og ja, ADHD. Det er mange forskellige symptomer, man kan lindre. Ja. Smerter, hovedpine. Ja. Og hvordan er det i forhold til akupunktur, som man jo kender så godt? Altså man tager almindelig akupunktur, der bruger man nogle længere nåle. Mine de er kun 7 mm, og der går man ind og sætter dem på hele kroppen, forskellige steder, på forskellige punkter. Og der kan man, i og med det, at man gør det, så kan man gå ind og symptombehandle, for eksempel for smerter i albu, eller knæ, eller hovedpine, eller overgangsalder. Hvilken uddannelse kræver det at blive natterbehandler? Det kræver faktisk som så ikke nogen uddannelse. Nej. Nu har jeg selv uddannet sosu-assistent, og det gør selvfølgelig, at man har et andet indblik i kroppen. Man lærer noget om anatomi og fysiologi. Det gør selvfølgelig nogle ting lettere, at man måske kan være mere ops på symptomer af forskellige art. Men ellers som så kræver det ikke nogen uddannelse. Nej. Er det noget, man tager noget certifikat eller noget diplom? Ja, man er diplomcertificeret, når man får det. Og det er en sygeplejerske, der hedder Lars Lindblad her i Danmark, som står for at uddanne folk. Hvor længe har din klinik eksisteret? Den har faktisk eksisteret, siden jeg blev færdig for lidt over et år siden. Og jeg så primært indtil nu, inden hvor jeg her den 30. marts åbnede her, har kørt det inde i privaten. Hvor lang tid tager en natterbehandling? En natterbehandling, den tager oftest 45 minutter, det anbefaler jeg, men som minimum siger man 30 minutter, for at det har den mest optimale virkning. Er der nogen smerte forbundet med sådan en behandling? Det er meget kort, når man kan mærke lidt smerte, når nålene bliver sat, men det er ofte forbigående. Jeg anbefaler afsted mellem 10 og 20 behandlinger i første omgang, så kan man eventuelt gå ind og så sige, og så kan man prøve at se, om man kan gå ned til en gang hver 14. dag, eller om det skal være en gang om ugen. Hvad koster en behandling her hos dig? Normalt tager jeg 45 kroner for en natterbehandling, og jeg kører så med et fast tilbud med 400 kroner for 10 gange behandling, inklusiv øremagnetkugle. Det er sådan en plasterkugle, man sætter på et punkt, og så kan man selv trykke på punktet imellem behandlingerne. Mine typiske kunder, som kommer her, det er alle. Der er ikke nogen begrænsninger. Det kan være ung og ældre. Der er altså en grænse for, hvor unge det må være, for at vi kan få natte. Det er 10 år. Har du en hjemmeside, eller hvordan finder man dig? Jeg har en hjemmeside, der hedder Stens Natteklinik med c.dk. Altså, jeg har et motto, at jeg bringer håb, og det synes jeg er meget givende for natter, at det har meget med håb at gøre, og at folk de har en formodning om, de kan få det bedre, og langt de fleste, som jeg har haft i behandling, har fået det rigtig godt. Der bliver spritet ører for at have en god hygiejne, for at være sikker på, at der er sikkert nogle ting, som kan gøre, at det kan give nogle infektioner eller noget. Ikke fordi det sker, men for at være på den sikre side. Og så er det altid vigtigt at have en god hygiejne, når man laver sådan noget.
Nu starter man selv fast på. Og dit. Og pust ud. Trækker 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 dit. Og pust ud. Hvordan var det? Gjorde det ondt? Nej, det gør ikke ondt. Nogle gange har man det, at nogle punkter er mere aktive, og så sviger det en lille smule, men at få taget en blodprøve gør mere ondt. I hvert fald. Det var hyggeligt at møde dig, og jeg ønsker dig god vind fremover. Og jeg kan jo se, at du har vældig travlt, så du må tilbage til arbejdet. Jo, tak. Tak for det.